Damer og folkens, I spørger nok, hvorfor jeg kan have på. I spørger nok, hvorfor jeg kan på. Nu er her. Og ja, I vil nok ikke komme til at sige selv meget til mig. Sådan det næste stykke tid, tror jeg. Ja, jeg ved nok ikke, men jeg tror, vi kommer til at se meget som nu. Så. Og hvis jeg har et eller andet spil eller sådan noget, og jeg vil spise et helt kilo bacon, når man har 5.000 så er det bare med lige at stoppe nu. Og jeg skriver ned i beskrivelsen, hvor hvis I finder, jeg laver postbox, så skal jeg bare skrive ned i beskrivelsen. Denne. Så skal jeg nok lave en postbox. Skal jeg nok lige prøve at lige skrive til Røven her, om han vil tjekke min kanal. Om han vil gøre et andet ved det. Så jeg skriver også lige min Skype hernede. Ned i kommentar. Ned i beskrivelsen. Men hvis I skriver, I kan kigge ned i beskrivelsen, hvis I sender en post til mig. Og hvis I vil have et eller andet spil, så skriv ned i kommentaren. Og jeg skal nok prøve at se, om jeg kan lægge link til noget. Jeg lægger lige link til min Facebook, og så hvis I nu lægger også lige link til, så opretter jeg en Facebook-side, hvor I kan skrive, hvad jeg skal lave, så får jeg også at vide der, hvornår jeg laver livestream og sådan noget. Så I vil nok ikke komme til at se meget efter her, når sommerferien beslutter. Men her i sommerferien vil jeg nok lige komme til at se noget meget til mig. Og jeg har noget nyt her. Og jeg skal nok få jeg laver også en unboxing. Når jeg får noget nyt, så I skal bare lige skrive, hvis I vil have et eller andet, jeg skal spille eller købe, så køber jeg så det, og så laver jeg en unboxing. Så laver jeg en unboxing til det. Og så laver jeg også lige en giveaway her, når jeg får en 5.000 subs. Så spiser jeg også lige helt klo bacon så der. Men det kan godt være på et tidspunkt, der ser jeg nok sammen med en venner, hvis vi er til den der giveaway der. Så jeg håber I nåede den her lille info her.